Så nu skal vi tage et lille kig på vores implementation af CetaSIV. CetaSIV varierer i forhold til AlphaSIV på den måde, at den har en anden win-strategy. Altså den finder winner på en anden måde. Og derfor har vi med det samme gjort brug af vores fantastiske win-strategy interface, således at vi kan lave et ny win-interface strategy. Så den vi har oprettet her hedder en alternating win-strategy. Og sådan som den er specificeret i bogen, består den i de første 20 runder af den strategi, som er lavet for BetaSIV, den som vi har kaldt Conquest Win Strategy. Og efter de 20 runder er gået, så går den over til den vindstrategi, som vi definerede i EpsilonSIV, altså den, hvor man vinder efter 3 succesfulde attacks. Så vores Alternating Win Strategy gør brug af, at vi allerede har lavet Conquest Win Strategy og den vi kalder 3-Fight Win Strategy. Når vi opretter vores Alternating Win Strategy, så sørger den selv for at oprette to objekter af de respektive strategier her, som vi gør brug af. I og med at den implementerer vores Win Strategy Interface, så skal den så have en public metode returnerende player, som vi kalder GetWinner. GetWinner finder den ud fra vores GameImple klasse, hvor den gør brug af en først og fremmest en hjælpemetode, som går ind og spørger vores GameImple, om vi kom forbi de her, eller om vi stadigvæk er i de første 20 runder. Fordi hvis vi er i de første 20 runder, så bruger vi vindstrategien fra vores primary win strategy, som er vores conquest win strategy. Hvis vi er efter de første 20 runder her, det vil sige fra runde 21 og frem efter, så bruger vi vores secondary win strategy, som er vores 3-fight win strategy, undskyld mig. Så hvilket pattern har vi gjort brug af her? Vi startede lidt med at tænke på det her state pattern, fordi vi har en eller anden condition her, der afgør, om vi skal bruge den ene strategi eller den anden strategi. Men i og med at vi i vores DDD-proces ikke er stødt ind i et krav om at lave et helt nyt interface, og at vi kan have forskellige state-strategier, så har vi bare gjort det, at vi har hardcoded den. Det vil sige, at vi har sagt direkte i koden, at den skal tjekke antallet af runder. Man kunne også have brugt det her state pattern, og gjort det meget mere fleksibelt, og man kunne også i vores constructor til alternating win strategy have taget de her to strategier, som man skal gøre brug af, og på den måde opnå en meget mere fleksibel struktur. Men i og med, at vi ikke har stødt på, at vi har brug for det her, har vi valgt bare at hardcode det, men alligevel lave det på en måde med primary win strategy og så videre her, sådan at det let kan laves om til at bruge et nyt interface. Men ved ikke at lave interfaces, så har vi en klasse mindre at have styr på. I vores alternating win strategy har vi den her using primary strat metode, som skal afgøre, om vi bruger vores primære win strategy eller vores sekundære win strategy. Så den returnerer en boolsk værdi, og det gør den ud fra vores lille beregning hernede, som lyder på game get round skal være skarpt mindre end 21. Det vil sige, at vi er i de første 20 runder, og det er det, der afgør i det her tilfælde. Men for at kunne get round fra game, har vi så tilføjet en feltvariabel i vores GameImple klasse og lavet en accessor metode, som her returnerer integeren round. Så det vil sige, at vi selvfølgelig har en round feltvariabel, som starter med at være 1. Udover det, så har vi i vores end of round, som forresten også er en ny metode, vi har lavet. Før havde vi alt koden til end of round til at stå i end of turn ved den sidste player. Nu har vi lavet kald til end of round i stedet for, så det er lidt mere overskueligt, hvad der foregår. Og der har vi så tilføjet til vores end of round det her round plus plus for at inkrementere antallet af runder, som spillet forløber. I forbindelse med vores seneste iteration her, blev vi bedt om at implementere sådan en abstract factory pattern. Og det har vi
gjort ved først at lave et interface, Abstract Game Factory kalder vi dem, som har en metode for hver strategi, vi bruger i vores forskellige varianter. Og hver af de her metoder, de returnerer så et nyt objekt af den strategitype. For at se på et eksempel, så har vi vores Alpha Factory, som for eksempel med vores public create age strategy, returnerer en age strategy af den type, som vi har implementeret interfacet, linear age strategy, som vi bruger i Alpha Civ. Og ligeledes har vi for de andre metoder returneret de passende strategiobjekter, og ligeledes for de andre versioner af vores factory, så vi har en beta factory og en delta factory osv. I vores game input har vi så i konstruktøren, vi har faktisk lavet en ny konstruktør, så vi har vores gamle her, hvor vi tager strategierne en efter en, og så har vi den nye konstruktør, som bare tager en abstract game factory ind som argument, og ud fra den opretter den så de forskellige strategier her og gemmer det i feltvariablerne. Så den ser meget lige, den ser meget ud på samme måde som vores tidligere constructor, men opretter nu objekterne selv ud fra vores factory frem for at få dem ind som parametre. På den måde kan vi nu oprette et alfasiv game, altså lave et helt en game-impel objekt bare ved at kalde konstruktøren med vores alpha factory.